Hej og velkommen til den her video, der handler om børnelitteratur og børnelitteraturens egenart. Er børnelitteratur overhovedet en genre? Først af alt vil jeg sige, når vi, det vil sige jer eller forskere inden for børnelitteratur, taler om børnelitteratur, så taler vi faktisk både om børne- og ungdomslitteratur. Vi taler altså om børnelitteratur, men vi mener begge dele. Hvis man vil tale om børnelitteratur, er det nødvendigt at blive enige om, at der er forskel på børne- og voksenlitteratur, at det er en forskel, der på en eller anden måde kan defineres, og at den forskel har en eller anden form for betydning. Hvis man ikke tror på, at der er en forskel, så er det jo sådan set absurd at tale om børnelitteratur. Og er der en forskel, jamen, så må man også kunne definere den på en eller anden måde, og dermed er der jo også en betydning i, at der er forskel. Som Nina Christensen skriver i artiklen Børnelitteratur, noget andet og dog det samme, så er der nok en eller anden slags forskel. Spørgsmålet er, hvilken? Og mere påtrængende, om det er interessant at undersøge, eller vi snarere skal undersøge lighederne, som hun finder, der er mange flere af. Men det er vigtigt at holde sig for øje, at der ikke tales om en kvalitativ forskel, men blot om, at børne- og voksenlitteratur er forskelligt. Og der er ikke noget, der er dårligere end andet, og det er det udgangspunkt, vi har, når vi taler om, at der er en forskel. Men hvad er egentlig børnelitteratur så? Er det litteratur, børn læser? Er det litteratur, der er skrevet for børn? Er det alle tekster, der er udgivet for børn? Er det alle tekster, der er skrevet til børn? Eller er det tekster, børn læser? Alle de her bud er jo sådan set mulige bud på en definition. Men den danske forsker Torben Weinreich, han siger i bogen Børnelitteratur mellem kunst og pædagogik, at man kan definere børnelitteraturen enten deskriptivt, altså beskrivende, eller normativt, altså mere ud fra, hvordan gør man. En deskriptiv definition lyder, børnelitteratur er litteratur skrevet og udgivet for børn. Omskrivninger af voksenlitterære værker kan for eksempel regnes til det her, men også skolebøger og faglitteratur, som de fleste jo egentlig ikke kalder børnelitteratur. Normativt så kan man definere børnelitteratur som børnelitteratur er litteratur, der læses af børn. Her får man jo meget mere med. Mange børn læser jo faktisk også voksenlitteratur, plus alt det, vi nævnte før. Jeg benytter selv Torben Weinreichs deskriptive funktion her, eller definition her. Det vil sige, at den litteratur, jeg taler om, når jeg taler om børnelitteratur, det er skønlitteratur, og det er som regel noget, voksne har skrevet og udgivet med henblik på, at børn skulle læse det. Der er egentlig ikke tale om, hvorvidt de gør det eller ej, om de gør det af lyst, eller de gør det, fordi de skal læse teksterne i skole. Der er tale om, at det er beregnet til børn. Og det er altså definitionen. Børnelitteratur er litteratur skrevet og udgivet for børn. Det er en simpel definition, men den giver selvfølgelig også nogle problemer, for hvad dækker begrebet børn over, og hvad menes der egentlig med skrevet og udgivet for? En af de forskelle, der er mellem børne- og voksenlitteraturen, er det, man kunne kalde adaptation. Diskussionen om adaptation har givet anledning til, at nogen har valgt at kalde børnelitteratur for underholdning, mens voksenlitteratur kan være kunst. Det behøver selvfølgelig ikke at være det. Adaptation handler om, at forfatteren tilpasser sin tekst til den modtagergruppe, han eller hun henvender sig til på forskellige måder. Og man kan sige, at begrebet dækker det, der bliver foretaget med den litterære tekst, for at den skal være tilpasset. Og der er tale om både bevidste og ubevidste greb faktisk. Som Klingberg, en af de førende forskere på feltet omkring adaptation, siger, at det forhold, at litteraturen henvender sig til en bestemt gruppe, gør, at den må tage hensyn til netop denne gruppes ganske bestemte egenskaber. Børnelitteraturen er simpelthen anderledes end voksenlitteraturen, fordi den er tilpasset til børn. Det er en nødvendighed at tale om tilpasning af en eller anden art, da det jo ellers er uden mening at tale om børnelitteratur. Men med det samme dukker jo igen diskussionen op om, hvorvidt børnelitteraturen så er ringere end voksenlitteraturen. Det er en diskussion, der faktisk altid har været der, når vi taler om børnelitteratur, og som også viser sig ved, at for eksempel forfattere til børnebøger får mindre per side end forfattere til voksenlitteratur, når de får bøger eller har bøger på biblioteket. Jeg mener, at man skal forstå adaptation som noget, der ikke kompenserer for en mangeltilstand, men som snarere kompenserer for barnets anderledes tilgang til livet, til læsningen og til det enkelte værk, og for de anderledes erfaringer, et barn jo har gjort sig. Heri ligger der naturligvis også et syn på barnet som et menneske, der ikke har samme mængde af erfaringer, hvilket kan betragtes som en mangel. Men det kan jo også anskues som en kvalitet, hvilket man sådan set gør i mange romantiske forestillinger om børn. Heroverfor findes der det synspunkt, at man ikke betragter adaptation som et konstituerende træk ved børnelitteraturen. For eksempel så siger børnebogsforskeren Nikolajeva,
at man skal nedtone adaptationens betydning, i hvert fald som en dominerende faktor. Og det giver jo ligesom to forskellige syn på adaptation eller på børnelitteratur, sådan set i det hele taget. Enten kan man se på børnelitteratur som noget, der er tilpasset en gruppe, der betragtes som ufuldstændige voksne, og som derfor skal tilpasses, så at sige måske endda forenkles, for at de kan forstå det. Det giver en forståelse af børnelitteratur som pædagogik måske snarere end kunst eller egentlig litteratur. Eller man kan forstå børnelitteratur som noget, der i hvert tilfælde er anderledes end voksenlitteraturen, netop fordi børn er anderledes. Ikke ufuldstændige, men i hvert tilfælde anderledes, og derfor er det selvfølgelig kunst på sine præmisser. Jeg mener ikke, man kan se bort fra adaptation som noget, der rent faktisk nogle gange finder sted, og som noget, der kan karakterisere børnelitteraturen, men ikke nødvendigvis altid gør det. Men det handler ikke om tilpasning til ufuldstændige mennesker, men om at tilpasse til børns anderledes måde at tænke på og forstå livet på, og måske det, at de har andre erfaringer. Og adaptation kan være til stede selvfølgelig i større eller mindre grad. Da adaptation er så brugt et begreb inden for børnelitteraturforskningen stadig, vil jeg lige sige en smule mere om det her. Adaptationsforskning bliver inddelt i to faser, nemlig tiden frem til først i 80'erne, hvor forskningen var præget af at undersøge og karakterisere, hvad tekstproducenten gjorde ved teksten, for at tilpasse den til børn. Det var ret domineret, den her forskning, af tyskere, for eksempel Theodor Brüggemann og Malte Dahrendorf og den svenske Jytte Klingberg, og i Danmark faktisk Torben Weinreich. I den anden fase, der starter i begyndelsen af 90'erne, der lægges der større vægt på forskningen i forholdet mellem værk og læser, som det sådan set er blevet moderne i det hele taget i litteraturarbejdet. Og her er man inspireret af for eksempel sådan en som Stanley Fish, Wolfgang Iser og Umberto Eco og deres måder at forstå tekster på. I den første fase, der drejede det sig først og fremmest om at få defineret børnelitteraturen, og hertil brugte man simpelthen det, at den var adapteret. Det var simpelthen måden at definere børnelitteratur på, og så måtte man definere begrebet adaptation, og det gjorde Torben Weinreich sådan her. Adaptation er lige med tilpasning af en tekst til børn i deres egenskab af at være børn. Som I kan se af den definition eller høre, så tager den udgangspunkt i forholdet mellem tekstproducent og læser, hvor tekstproducenten er den, der tilpasser teksten til læseren. Torben Weinreich, han siger, at man kan adaptere på mange forskellige måder, og han inddeler det ligesom i en ydre og en indre adaptation, kan man sige. I forbindelse med tekstens indre udformning, der ser man på indholds- og stofadaptation. Altså man vælger bestemt stof, det kan være genre, tema, motiv, personer, eller at man undgår visse emner i børnelitteratur, for eksempel. Der er også den formvælgende adaptation, hvor man både har en makrostrukturel, altså man undgår visse formmæssige valg i børnelitteraturen. Om det holder i dag, det synes jeg nok, man kan tale om. Og på mikrostrukturelt niveau, hvor man undgår visse stilarter, det mener jeg også, man kan diskutere. Og endelig så kan man sige, at der er adaptation i forbindelse med tekstens ydre udformning, og det kan man for eksempel se i form af omslag, valg af typografi, illustrationsgrad osv. Og det er også det, man kalder den medievælgende adaptation. I den anden fase, der opstår der først og fremmest en kritik af den gamle adaptationsforskning, som Weinreich han siger. Det er ligesom om, at den gamle adaptationsforskning sådan set har overset forholdet mellem tekst og læser. Den koncentrerer sig jo om tekstproducent og læserforholdet. Og den kritik har forskningen taget til sig, og så har man sådan set vendt sig mod nye veje, kan man sige. Og de her veje, det er nogen, hvor man siger, at vi skal prøve at understrege lighederne mellem børne- og voksenlitteraturen. Og man kan faktisk bruge de almindelige og de nye litteraturvidenskabelige metoder i analysen af børnelitteratur også. Det er så det, vi gør her. Og man kan sige, i stedet for, at man skal fremhæve forskellene, men dog på den måde, end man ellers har gjort i adaptationsforskning, se på samspillet mellem forfattertekst og læser. Og det har ført til, at man i dag i langt højere grad ser på børnelitteraturen som egentlig blot og bart litteratur, og netop, som Nikolajeva, nedtoner, at der skulle være særlige forhold på spil omkring børnelitteraturen. En anden ting, der også kendetegner børnelitteratur, eller i hvert tilfælde noget børnelitteratur, og langt fra alt, er det, man kan kalde didaktisering. Der er en tæt sammenhæng mellem didaktisering og adaptation på den måde, at en bog ikke kan være didaktiseret, uden at den også er adapteret, altså tilpasset, mens det omvendte sådan set godt kan finde sted. Didaktisering, det handler om at ville noget med sin læser, altså man har en helt bevidst intention med sin tekst.
Og definitionen den lyder så sådan her, at didaktisering det er et bevidst forsøg på, fra producentens side gennem en tekst, at virkeliggøre sine intentioner om at belære eller holdningspåvirke læseren. Der er altså tale om tekster, som forfatteren eller andre helt bevidst forsøger at belære med. Didaktisering det kan for eksempel laves på forskellige måder i teksterne, for eksempel som den sokratiske samtale. En samtale mellem en mere vidende person i teksten og en mindre vidende, for eksempel barnehovedpersonen. Det er et ofte brugt kneb, som man bruger til at forklare hovedpersonen, og dermed jo også læseren, som antages at vide det samme som hovedpersonen, eller lige så lidt som hovedpersonen, og få forklaret vedkommende noget. Man kan i teksten etablere undervisningssituationer, eller man kan etablere en indre monolog, hvor en person sådan set undrer sig over noget, og selv resonerer sig frem til et svar, som læseren så kan følge ved at følge resonemanget. Der kan også være direkte fortællerkommentarer, eller det man kalder forfatterkommentarer, og jeg har skrevet, de er næsten værre endnu, altså hvor teksten eksplicit indeholder kommentarer fra forfatteren, som skal sikre, at det bevidst valgte budskab nu også når ud til læseren. Det er ikke noget, man ser så meget af i dag. For en god ordens skyld, så kommer der lige her en referenceliste, så I kan se, hvad jeg har refereret i denne her video. Tak for det.